Okay, hvad så? Skal vi spille noget motherfucking Helldivers? Jeg har lige startet på en mission nu, som jeg venter på at loade. Så det er på den næstsværeste sværhedsgrad, sværhedsgrad 8. Jeg har lige spillet nogen på 9, men jeg tænkte, at hvis jeg skulle optage det, så må jeg hellere spille på lidt lavere, sådan så jeg ikke ydmyger mig selv. Okay, så basically, det jeg skal her er, jeg skal lukke sådan nogle der huller, hvor der kommer de der fucking insekter ud af, som man kan se over til højre. Så jeg skal find and close any active terminate holes. Så missionen er, at vi skal lukke 9 huller. Så okay, der kommer de der insekter. Så jeg har lige kaldt min våben ned, så jeg har sådan en der shield pack. Så jeg har sådan et shield rundt omkring mig, som kan tage noget skade for mig. Så forsvinder det, når jeg bliver ramt et par gange. Okay. Så. Og så har jeg det her andet våben, som jeg også har kendt som er sådan en stor kanon, som man kan bruge til at dræbe nogle af de der insekter, eller fjender, som har skjold. For eksempel den her skjold. Så den er ret svær at dræbe uden sådan en der kanon eller noget andet. Åh, fuck. Nogle gange på de her missioner, der kan man se, hvor de der huller, man skal lukke, er på kortet her, men jeg ved ikke, hvorfor den ikke viser det nogle gange, så. Okay, den skal man også skyde med kanon. Det er det største monster i spillet. I hvert fald af insekter. Jeg ved ikke, hvor fucking blev af nu. Okay, også den her. Jeg skal se, om jeg kan få en sådan opmærksomhed. Ja, fuck. Vent om. Okay, man skal skyde ham i hovedet, så han bliver one-shot. Okay, der var en anden, der gjorde det. Ja, han døde, okay. Man kan også skyde ham bare et andet sted, men så tager det lidt længere tid at dræbe ham. Så flere skud, ikke? Og der er endnu en derovre. Dernede. Jeg skal se, om jeg kan ramme ham i hovedet herfra. Det kunne jeg godt, wow. Men jeg har ikke fået nogen af de der huller endnu. Det er lidt nederen, jo. Okay, han er død. Jeg har fundet 0 huller indtil videre. Wow. Den mission var kun 12 minutter, så vi skal også skynde os lidt jo om. Ellers er der nogle af de andre missioner, der var 40 minutter. Okay, herovre er der fucking huller. Oh my god, nu kommer der mange jo i hvert fald ikke. Skud ham her. Bitch. Skal vi fucking sætte en marker her på mappet. Så mine teammates skal se, hvad fuck jeg laver. Men der er også huller her jo. Wow. Okay, så de her huller, der skal man kaste en granat ned for at lukke dem. Hvis jeg kunne få en ramme. Fuck. Jeg kan ikke fucking se noget, når der er fucking røg over det hele. Okay. Skal vi så med at dræbe ham? Fuck, der er 2 af dem. Okay. Så det man også kan i de her spil er, at man har sådan nogle der ting, man kan kalde ned. Og så kan man vælge mellem nogle forskellige, også når man kan opgradere dem. Eller ikke rigtig opgradere, man kan købe nogle forskellige og sådan noget der. Og man kan godt opgradere dem lidt, Så jeg har valgt den her laser, som er god til at dræbe de store. Gør, man skal hjælpe den lidt. Fuck. Han fucking spytter på mig. Jeg blev dræbt af en kineser, hvad fuck. Okay. Jeg skal se, om jeg kan lande på ham, og så han dør. Det kunne jeg ikke. Okay, så hvor fuck er mit
lort henne. Det ligger lige her. Den der. Au, mand. Han fucking sparket til mig. Oh my god. Fik jeg ham? Fuck, der er mange af de store. Wow. Shit, man. Han kører mig over. Au. Han blev ikke one-shottet det der, men det vidste jeg godt. Fuck. Skal jeg fucking kaste en granat derind? Jeg kommer ikke til at ramme den her. Please. Oh my god. Jamen, han kommer lige bag mig. Okay, jeg har heldigvis den her, jeg kan bruge. Jeg skal bare lige komme væk derfra, så jeg ikke selv bliver ramt. Oh shit. Og ham der, han var også det der, man kan godt dræbe sin teammate i det spil, så det var lige før jeg dræbte ham. Okay. Døden. Okay, der var en anden, der eksploderede hullet. Godt nok. Okay, så hvor var det jeg kom fra, før jeg kom et andet sted herovre fra? Skal jeg noget mere ammo, nu når det ligger her? Ja, det var herovre jeg kom fra. Okay. Så jeg har ikke så mange granater tilbage, så jeg kan heldigvis bruge den her i stedet for at fylde de her huller. Eksplodere dem. Der. Fuck. Kan jeg hoppe over her? Wow, det kører godt. Vi gjorde det faktisk. Men og der er der sådan nogle ekstra objectives, man kan gøre for at få ekstra penge og sådan noget. Så det kan være, at vi gør det, jeg ved ikke. Der er noget herovre faktisk. Som jeg lige kan gøre. Nej, lige meget. Hvad fuck? Okay, jeg kan slet ikke finde ud af, hvor jeg var henne på mappet. Der var ikke noget derovre. Au. Men der er et hul mere her jo. Okay. Så er der også de her samples, man kan jo samle. Så man kan købe sådan nogle opgraderinger og sådan noget. Så de er ret gode. Jeg tror også, der var en masse over ved det andet, de andre huller derovre. Jeg ved ikke, om jeg fik samlet dem, eller om der var nogle andre, der samlede dem, eller hvad. Fuck. Jeg ved ikke, hvorhen det var. Jeg ved ikke, hvad de andre laver rigtigt. Oh my god, de bliver bare ved med at dø, altså. Hvad fuck er det for noget? Nå, okay, herovre. Der er sådan et ekstra objektiv, så jeg kan lige lave det. Der er ikke engang nogen fjender her, så... Okay. Jeg tror, det er sådan en et objektiv, som er lidt svært at gøre alene, men man kan godt gøre det vel. Og de andre er fucking langt væk, jo, så... Fuck, det tager lang tid. Har de ikke tænkt
så revive ham der. P4. Okay, så det man skal have, man skal... Det mener, der skal være en, der kigger på den der computer, mens der er en, der gør det her andet. Men det er kun mig, der er her, så jeg må bare prøve at gætte mig frem på. Jeg ved det ikke. Jeg føler, at jeg har fået at vide, at man kan høre det, men det ved jeg ikke, om man kan. Jeg har ikke gjort det rigtigt. Kommer der også fucking insekter? Okay, jeg tror den kom der, lyden. Okay, fuck af. Fuck af. Au. Okay, skal jeg lige fucking kaste en bombe på de her. Sådan der. Jeg skal bare det væk. Okay, det hjalp ikke så meget at dræbe 7. Så prøver jeg ikke fucking løber ud for mappet også. Jeg har næsten ikke noget ammo, hvad fuck. Jeg skal melee ham her. Bitch. Bitch. Jeg kan ikke engang gøre noget, hvad fuck. Bitch. Bitch. Wow. Tak. Ham her, han er lidt nederen. Her. Okay. Oh my god, hvad fuck. Jeg kan ikke engang fucking få mere ammo nu, fordi at timeren er gået, så... Altså man kan godt klare missionen stadig, men... Man kan ikke... jeg kan ikke kalde en bombe ind mere, for eksempel. Oh my god, fuck. Hvor værre. Okay, jeg gider ikke engang gøre det her. Jeg tænker bare, det er lige meget. Men når der ligger ammo her eller noget, det tror jeg ikke, det gør. Ja, fuck det. Jeg skal bare overleve. Ja, hvis jeg dør nu, så kan jeg heller ikke blive revivet, fordi at, som der står deroppe til venstre, så er der reinforces. Det er sådan der, det man bliver revivet med. Der står 0 eller, du ved, man kan ikke, fordi at timeren er gået, så... Fuck, er der et hul lige her? Har der hele tiden været det? Jeg kan ikke engang gøre så meget ved det. Jeg kan måske godt. Nice. Og der var en, der døde. Så er det bare ærgerligt for ham. Jeg skal passe på med mit ammo, når jeg næsten ikke har noget. Oh my god. Jeg bliver rent faktisk bange lige nu, altså, nu så dør. Kan jeg fucking dø? Han er stadig i liv. Fedt nok. Okay. Jeg skal bare i det der fucking rumskib med det samme. Oh my god. Oh my god, fuck, jeg døde. Okay. Jeg var der næsten også. Ham der, han når det ikke heller. Hvad fuck laver han? Hvor er han henne? Ja, altså rumskibet smutter nu, så...
Okay. Men vi vandt, selvom at der kun var en person i livet. Så det var meget godt, vel? Og vi lavede heller ikke nogen af de der optional objectives næsten. Vi lavede kun en af dem. Ja. 2 stjerner. Ej, det var ikke så godt. Jeg skal lige se, hvordan jeg klarede mig i forhold til de andre, og hvor mange kills jeg fik og sådan noget. Jeg synes altid, jeg plejer at få de fleste kills, men det kan godt være det, fordi jeg dræber nogen, som jeg ikke behøver at dræbe, eller du ved, jeg bare dræber ret mange. Selvom man ikke behøver altid, man godt kan løbe udenom eller noget. Okay, jeg fik ikke flest kills overhovedet. Jeg fik kun 86, wow. Men jeg døde ikke så mange gange, så... Okay. 31 medaljer. Hvad var det, jeg ville købe, når jeg skulle have 60 medaljer næste gang? Og her... Jeg har 37.000, shit. Det er rimelig godt. Selvom jeg har købt næsten alt det jeg skal have. Eller gerne vil have. Okay, nå. Men det var min video på Helldivers 2.